Kom så, Hugo! Stille og roligt. Sådan. Ja. Fint. God start, god start. Sådan. Ja, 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 ja. Kom. Godt, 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 godt. Du har fået point. Bare stille og roligt. Så er det stille og roligt. Ja. Pas på triangle. Har det gang med at sætte den op? Pas på den. Pas på, han er i gang med at sætte den op. Foster, foster, foster. Ja. Vi er selvfølgelig i nærvarsom. Hovedskræb. Vi er sjældent, som er 1,15 og plus 63 kilo. På tredje plads får Marie Fred Ylsa Hillegard. På andra plats får Hinti Nicole Åkerberg. Och vinnaren från Marie Fred heter Molly Lundgren. Och så går jag och går till prisutdelningen så ska ni få dela med alla. Sådan. Passiv, blå. Du har lige fået advarsel. Stille og roligt. Han prøver at sætte dig op til en butterfly, så du tænker på det. Sådan. Skide godt. Sådan. Vi bliver Hugo, vi bliver! Hugo, bust your apple pass. Han er i gang med at sætte triangle op igen. Sådan, stack up. Nej, ikke stack, bare stack. Stack, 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 stack. Pas på, han er i gang med at sætte op. Sådan. Han går efter armbar. Pas på det. Stille og roligt, Hugo. Stille og roligt. Pas op. Scramble, ja, sådan. Det er godt. Du får et par point, Hugo. Tiden er ved at løbe ud. Stil og roligt, Hugo. Det er under et minut endnu. Vi står lige, Hugo. Vi står lige. Vi står lige. Sådan, hvis du ser gas, så kan du få point. Så gør det. Eksploderer nu. Bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Pas så, Hugo. Sådan, bliv ved. Bliv ved, pas så, Hugo. Gør det næste. Pas så, Hugo. Det er så flot det der. Det er så flot det der. Få den penge væk. Få den. Få penge væk. Ja, ja, ja. Hold den, hold den. Hold den. 5 sekunder. Kom så. Ja, sådan. Du har fået fordelen, Hugo. Og du har 2 point, så det er godt. Du vandt.